Så skal vi i gang med opvarmning. Sæt dig godt frem på stolen og fødderne i gulvet og plads mellem ryg og ryglæn. Vi starter med at rulle skuldrene op og tilbage. Og så kan man trække vejret ind, når de kommer op. Og puste ud på vejen ned. Og virkelig komme ud i nogle hjørner, der virkelig lige trænger til at blive besigt. Kører vi lige den anden vej. Så vi starter bagud og kommer frem. Bagud og frem. Og bare lad armene hænge langs kroppen. Godt. Og så sætter vi lige skuldrene bagud på plads, så de er her. Rulle ned, bare lige overkroppen til at starte med, så vi kigger ind. Og ruller op, hvivl for hvivl. Igen. Rulle ned. Godt. Så tager vi armen ud til siden, og så skal vi kramme en stor badebold. På samme måde runde i overkroppen. Og stræk jer godt her. Man kan også lige så navlen ind, når man er nede her. Så hælder vi vand ud til ørerne til den ene side. Så lige til siden her. Og lige få et stræk over nakken. Og igen. Og den anden side. Og en gang til. Så sætter vi lidt mere sidekrop på, så man har basen på siden på stolen, men man kommer lige lidt længere og lige får et stræk på sidekrop. Kom helt lige til siden, som om at du var oppe ad en væg med ryggen. Kigger vi fra side til side. Så vi kigger først den ene vej. Og skuldrene hænger godt nede, så der er afstand mellem hagen og skulder. Igen. Så tager vi armen med, så der kommer lidt mere rotation. Og hovedet er bare en forlængelse af rygsøjlen. Så man skal ikke trække med nakken. Den her gang trækker vi bare med overkroppen. Godt. Så tager vi lige armene op. Og strækker så langt op, vi kan. Og lige gribe. Stræk dig godt igennem. Godt. Så tager du lige fat her. Vender hænderne. Og skubber skulderbladene fra hinanden. Mærker et stræk bag på skuldrene.
skal vi lige prøve at spænde i bækkenbunden. Og det gør man, som nogen siger, at man skal lukke for gas og vand. Så man suger lige til. Og giver slip igen. Sug til. Og samtidig så går navlen også ind til rygsøjlen. Og det er sådan en spænding, vi kommer til at skulle have i vores styrkeøvelser, når vi skal arbejde, og også under vores balanceøvelser især. Så prøv lige igen. Luk for vand og gas, og sug navlen ind. Og giv slip. Nu skal vi lave en lille armsekvens. Så tag armene ud til siden, og skuldrene godt nede, og håndfladerne peger lige frem. Og så laver du små vip. Så man spænder i musklerne, holder skuldrene nede, og bare vipper fremad. Meget, meget små bevægelser. Og så vender vi håndfladerne bagud, og fortsætter de små vip. Skuldrene bliver nede. Og man må godt spænde lidt i maven, så navlen ind til kroppen. Så kommer håndfladerne opad. Og så kommer de nedad. Så har vi været hele armene rundt. Godt. Så laver vi en, hvor at man siger, så tager vi fingrene, peger indad, og så går vi ind her. Og når de så kommer ud igen, så vipper vi. Så håndledene kommer ind. Og skift. Skift. Og skift. Så sådan en lille pingvin. Man skal lige have den først, før man kan sætte tempo på. Så bare tag det i det tempo, der passer dig. Men man kan også prøve at sætte lidt fart på. Og husk at holde jer ret ryg. Så skal vi lave sådan en, hvor vi kaster fingrene ud her, og samtidig rækker op. Så får vi gang i underarmene. Og så lige en sidste her, hvor vi har armene, håndfladerne opad. Og så hvis vi havde en skål, så satte vi lige den, hældte vi lige vand ud af skålen. Og den anden side. Så man lige drejer det der skulderled her. Man kan også gøre det. Godt. Og ned. Nu skal vi lave styrkeøvelser. Og vi tager fat i nogle af de ting, vi har i hjemmet. Og vi kan bruge sådan en her pude til at få en masse god styrke. Det skal helst være sådan lidt en pude, som du gerne vil mase. Så måske ikke lige din yndlingssofapude, men den skal lige kunne sådan mase sammen til en blød størrelse. Så vi starter med at placere den ene hånd under, som om du holder en skål, og så samler vi puden, og så presser vi ellers bare ned mod hinanden. Så man har skuldrene nede og albuerne ud til siden her, og så presser vi, mens jeg tæller til 10. Nu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Og sørg for, at håndledene er lige. Vi presser igen nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og den kommer lige en gang til. Godt samlet pude her. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Så skal vi så lige gøre det den anden vej også.
fordi det er især underarmen her, der arbejder. Så mas puden godt på plads, og så har vi et lige håndled på hver hånd, albuerne ud til siden. Og vi er klar til at presse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og klar af. Vi er klar til at presse igen. Træk vejret ind. Så først træk vejret ind. Og for udånding, pres. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og den kommer en gang til. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Og lige ryst skuldrene. De har arbejdet. Så kommer det samme, men hvor vi presser indad på den her led. Der skal man selvfølgelig også lige være opmærksom på, hvordan har min håndled det i forhold til den vinkel, man vender her. Man skal spænde, sådan så de ikke knækker for meget her. Men spænd godt op i fingrene. Vi er klar. Så her der bruger vi rigtig meget vores brystmuskler. Er I klar? 1, 2, 3. Vi presser 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og slap af. Husk at holde skuldrene nede, så de ikke kravler op til ørerne. Vi er klar igen. Nu presse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og slap af. Og en sidste gang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Så kan man også få gang i maven ved, at man lige sætter puden tilbage her i ryglænen. Lige sådan, lige her over lænden. Og så skal man have en fornemmelse af, at man skal presse navlen mod puden. Så vi er klar til at presse mod. Altså så man ligesom samler navle og brystben her. Vi er klar til at presse tilbage nu. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og det står vi igen. Så man ligesom, det er faktisk en maveøvelse, hvor navlen kommer ind til kroppen. Vi er klar igen. Så puden så rette, så vi kan presse imod. Og vi presser mod nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og det er godt. Og vi skal lige have den en gang til. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvis man hellere vil lave enkelte øvelser, så kan man også bare gå tilbage og frem. Og trække navlen ind. Skub imod puden bagved, som om navlen trykker sig til puden. Og igen. Den kører også. Så skal vi have puden mellem vores knæ. Så vi sætter en godt terrasse her. Og så er vi klar til at presse ind mod puden. Og vi presser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og klar af. Og vi presser igen nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og det skal lige selvfølgelig være god til at lige position, hvor den kan blive presset. Og nu sidste gang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Så næste gang, næste tur, det er faktisk at have den hernede mellem anklerne. Så vi presser anklerne ind mod hinanden. Vi er klar. Nu 1, 2, mas puden 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og slap af. Det gør ikke noget, man lige løfter fødderne, men det skal ikke meget højt op. Det er indersiden her, vi arbejder med. Og vi er klar til at presse igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og slap af. Kommer lige en gang til. Nu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Så en sidste ting her med puden. Ligger vi den her
på den ene, og så krydser vi benet over. Så gælder det om at presse mod puden her. Så kan man virkelig mærke, det er ballen. Det er ballen, der skal presse op her. Vi er klar nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og slap af. Og vi er klar igen. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, på ballen. 8, 9, 10. Og lige sidste gang på den her side. Og puden. Godt. Til rette. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og slap af. Så skal den anden ben lige have. Det andet ben lige have en tur. Placer puden. Kom over med benet. Og vi er klar til at presse. Nu pres. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og slap af. Igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og en sidste tur. Nu presse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det var pude. Pudepres. Nu skal vi lave styrkeøvelser til ryg og mave og benene. Så igen, frem på stolen. Ha' godt stabil stilling her med fødderne. Og så skal vi have en lang lige ryg, som bare tilter lige fremad. Placer hænderne her, og så starter vi bare med at komme lige frem. Spænd i maven samtidig og bækkenbunden. Så man ligesom har skuldrene bladene nede. Ja. Hvis man vil have mere på, hvis man vil udfordres mere, så tager man armene herop og stadig lige ryg. Og suger navlen ind. Så kan man mærke det lidt mere i ryggen. Og vil man have endnu mere på, med det, man kan sagtens blive her. Man kan også tage armene op, så ryggen skal arbejde en lille smule mere. Stadig helt lige ryg. Godt. Og så bliver vi lige herude. Og så tager vi lige armene. Bliver vi i den her stilling og tager armene ned. Og op. Man presser med benene, så man bliver i stilling og suger ind i maven, samtidig med, at man trækker vejret. Godt. Og vi har mere i jer, så holder vi den lige til 5. 1, 2, 3, 4, 5. Og kom op. Og det var lige ryggen. Så skal vi gøre det samme, men bagud, så vi får fat i maven. Så sæt jer godt til fremme, så der ligesom er plads her. Og så kan man starte med lige at mærke, at jeg suger ind i bækkenbunden og maven. Og jeg holder mig ret. Og hvordan føles det lige at læne sig tilbage i en ret lige linje? Så det er faktisk en statisk maveøvelse. Man udfordrer core musklen. Og hvis man vil have mere på, så tager man armene her. Det er også helt fint at blive i den anden. Man suger navlen ind. Og igen, hvis man har mere udfordring, så tager man armene op. Så bliver vækstangen
højere, man skal arbejde mere i mavemusklerne. Og kun lige så langt tilbage, som I kan holde den rette linje. Spænd i maven. Det kan være lidt hertil. Det kan også være længere tilbage. Vi har to mere. Og hvis man synes, det var nok, så tager man bare og armene ned. Men vi kan lige se, vi kan lige holde her. Og så lige sige ned. Op, så navlen ind. Ned. Op. To mere. Og så holder vi ind til fem. 1, 2, 3, 4, 5. Og kom op. Og ned. Det var maven. Så prøver vi at få fat i de skrå mave. Vi tager modsat arm og ben. Og lige siger pres. Og ned. Og pres. Og ned. Og pres. Og op igen. Så man ligesom mærker, de skrå mavemuskler arbejder her. Man suger også ind i maven her. Men man skaber selv modstand. Og en mere. Og så er det den anden side. Op med modsat arm. Pres. Pres. Og pres igen. Skal vi have tre mere, tror jeg. Så man skaber modstand her. Godt. Skal vi have gang i benene. Så vi tager det ene ben, og det vi gerne vil have fat i, det er den her muskel, der er lige over knæet her. Så når man lige tager benet frem, så kan man godt mærke, at der er lige sådan en kødklump her, som spænder sig sammen. Vi løfter lige 5 gange. Spænd i genen. Man kan også hjælpe benet på vej. Så man ligesom siger op, spænd og ned. Op og klem sammen. Og klemme sammen. Og så holder vi benet strakt og lige vipper 5 gange. 1, 2 med spændt her. 3, 4, 5. Og kan vi holde? 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Og vil man have mere, så gentager man bare den sekvens. Vi går over til det andet ben. Så løfter vi op 5 gange. Og I mærker, at man klemmer til, hjælper musklen på vej og siger klem. Det er så vigtigt at få strukket sin led faktisk, fordi nogle gange så kan både knæ og hofte blive forkortet, hvis man er meget siddende. Og stræk og klem musklerne her. Og vi vipper, vi holder det her, og så siger vi lige 1, 2, 3, 4, 5. Og holder den til 5. 1, 2, 3, 4, 5. Og kom hele vejen ned. Hvis man vil have mere til benene, så kan man sagtens tage en sekvens mere. Men nu prøver vi lige at se, om vi kan løfte begge ben. Så får vi virkelig fat i både mave og ben. Så hold godt fast her. Læn dig lidt tilbage. Sug ind i navlen. Og løft begge ben op. Og ned. Prøv igen. Løft begge ben op. Ja. Og så bliver vi der lige. 1, 2, 3, 4, 5. Og kan man lige se, om man kan slippe. Og kom ned igen. Så det var både maven og benene.